måde, piger. Lad mig starte med at sige, det er bare så rart at se jer igen. Ja, lige måde. Det er helt fantastisk, helt fantastisk. Den bedste aften nogensinde. Bedste aften. Og vi er kun mødtes i 5 sekunder. Jeg elsker jeres selskab. Jeg er så meget mig selv med jer. Lige måde, skatter. Jeg elsker det. Nej, det gør du jo ikke. Du lyver. Jo, jeg elsker det. Ej, jeg elsker dig højere. Nej, jeg elsker dig. Nej, jeg vil elske jer alle sammen samtidig. Ej, apropos, jeg elsker ikke også. Jeg har faktisk noget, jeg vil dele med jer. Nej, Jeg får ikke så meget tissemad længere, faktisk. det kan jeg heller ikke. Skulle vi melde os til et eller andet? Altså, fordi... Ja, det er en rigtig god idé. Synes du det? Ja, Ej, tusind tak. selv tak. Ja, helt sikkert. Ja, jeg tænker Paradise Hotel. Ej, tænkte du også det? Ja. Ej, det gør jeg også. Vi minder så meget om hinanden. Ej, kunne du ikke prøv lige at tænke, hvis hele Team Erkan, alle pigerne var med. Så er det en god idé. Ej, tusind tak. Selv tak. Det gør vi altså, piger. Jeg skal ikke det. Jo, Ja, det synes jeg er en rigtig god idé. Tror I, der er nogen søde fyre med? Det kunne da godt være, men altså, de er jo ikke helt søde, hvis ikke det er for Team Dorfa. Nej, det er de bedste fyre. Simpelthen så lækre alle sammen. Cut me a slice. Jeg har set nogle af drengene ude på gangen. De er bare så lækre. Godt skåret. Vi får alle til at tilmelde sig. Hele Team Erkan. Ja, Er I klar på kampråbet? Ja! 1, 2, 3, hvem kan? Basim kan! nej, det er ham, der er Abdel. Det er ham, der er Abdel. Hold nu kæft. Det skulle ikke Abdel. Abdel, det er ham, der er journalist, men det er ham, der er politikeren. Nasser Carter. Nej. Drop, nej. Er det Nasser Carter? Nej, hvad er det nu? Fuck, nu er Er det ham, der synger? Nej, det er ham, der er natklubejeren. Basim. Der er Sivas. Sivas. Nej, mand. Nej, Remy, det er sådan, Nej, det er Remy. Hvem kan? Bill kan? Remy kan? Ja, det kan. God aften og hjertelig velkommen til den nye sæson af Paradise Hotel. I tror måske, I har set noget vildt her på Paradise, men i år bliver det endnu vildere. I denne sæson har vi en række særlige gæster i form af et helt pigehold fra Danmarks Medie- og Journalisthøjskole. Og derudover også en række erfarne og sexede journalister. Og Anders Stikker. Vi springer direkte ind i action med en god omgang spicy Pandoras æske. Lad Paradise begynde! Linnea, synes du ikke, det var meget billigt at være sammen med en allerede til jomfrufesten? Nej, for jeg er overhovedet ikke sammen med nogen til jomfrufesten. Sig mit navn. Stop! Sig det igen. Stop! Yes! Yes! Yes. Stop! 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 Oha. Til Asta, hvad lavede du morgenen efter jomfrufesten? Altså, hallo, ikke? Der lå jeg da bare og sov. Emilie, hvad synes du om Ralf? Ja, han er da en meget sød fyr. Altså, normalt er jeg til skaldede mænd som Vin Diesel og The Rock og Jes Dorf. Men Ralf, han er altså ikke helt lige min type.
Clara, hvad var det, dit Agnes skænderi, det handlede om? Ej, det hører altså bagtiden til. Jeg kan slet ikke genkende det spørgsmål. Agnes, hvorfor handlede du sådan dagen efter spilaften? Jeg snublede og faldt i åen på vej hjem. Ja, okay, det var måske ikke lige åen, jeg faldt i. Julie, du har sagt til Laura, at du synes, at Mikkel Kryger han er svanset. Hvorfor har du sagt det? Han græd før, under og efter sex. Laura, jeg vil særlig ødelægge vores venskab. Laura, er det rigtigt, at du har set Ralf og Stegger kysse? Sara, hvad synes du egentlig om Demilius? Han er da meget smerende. Han har en god sangstemme. Charme. Fuld af charme. Astrid, hvordan var det at have sex med Dorf? Altså, det var en af de bedste oplevelser i mit liv.